Hvad så, League Gaming Ammunition? Det er mig, Steffen, og velkommen tilbage til en ny uge af tilbud og opdateringer på PlayStation Store. Og lad os bare springe direkte ud i det, fordi ugens tilbud i denne uge er nemlig Call of Duty Advanced Warfare Gold Edition, både til PlayStation 4 og til PlayStation 3, til 368,49 kr. Lidt et underligt prisskilt, men sådan er det. Der er også Call of Duty Advanced Warfare Digital Pro Edition Day Zero. Også til PlayStation 4 og PlayStation 3 til 501,83 kr. Og det var altså ugens tilbud. I denne uge er der også FIFA 15 Deluxe Edition, både til PlayStation 3 og PlayStation 4 til 199 kr. Vi er simpelthen så heldige i denne uge at have en masse tilbud på Assassin's Creed. Og det er jeg jo glad for, fordi jeg er helt tosset med Assassin's Creed. Vi har Assassin's Creed Black Flag til 114,50 kr. Til PlayStation 4 og 119,50 kr. til PlayStation 3. Og af en eller anden grund, så er PlayStation 3 versionen en lille bitte smule dyrere end PlayStation 4 versionen. Det ved jeg ikke helt hvorfor. Men sådan er det. I hvert fald 114,50 kr. Til PlayStation 4 og 119,50 kr. Til PlayStation 3. Der er også Assassin's Creed Unity til PlayStation 4 til 264,50 kr. Jeg synes, det er nogle underlige prisskilter, de har på i den her uge, men ja, sådan er det. Og ellers Assassin's Creed tilbud til PlayStation 3, der er der selvfølgelig den originale Assassin's Creed og Assassin's Creed 2 og Assassin's Creed Brotherhood og ellers en masse DLC'er. Der er også Pro Evolution Soccer 2015 Digital Exclusive Pack til 159 kr. Til PlayStation 4 og det nøjagtige samme spil til PlayStation 3 til 119 kr. Og husk, hvis du vil tjekke alle de her tilbud, der er selvfølgelig en masse andre også DLC'er og spil i det hele taget end det, jeg lige har nævnt her. Så hvis altså du vil tjekke de her tilbud ud, så klik på linket nede i beskrivelsen. Men det var altså det, der var i den her uge, så tusind tak for, at I så med. Jeg håber, I finder et godt tilbud til jer. Og vi ses i næste uge. Hej hej!